Vi skal snakke om mestring, og vi kunne kalde det mestring, vi kan kalde det overlevelsesstrategier. Men det, der er pointen her, det er, at vi skal trækkes op på en eller anden måde. Vi skal selv have tilført noget, så vi kan klare situationen, så vi kan mestre situationen. Og der er det, når man kigger på den litteratur, der er skrevet på nuværende tidspunkt om pårørende, så er der rigtig meget fokus på det, der hedder, når pårørende klarer sig dårligt, og meget lidt om, hvordan er det egentlig pårørende gør, når de klarer sig godt. Og min erfaring som psykolog, jeg faktisk nu igennem snart 25 år, det er, at der er rigtig mange pårørende, som har nogle gode måder at klare de her situationer på. Nogle rigtig gode mestringsstrategier. Man kunne også bruge det eksempel og tale om livets trumfkort. Og der er det sådan, at livets trumfkort, det kan vi se på den måde, at det er nogen, vi smider, når noget bliver vanskeligt. Og der er der nogle pårørende, de sidder med hænderne fulde af trumfkort, som de smider, når noget bliver vanskeligt. Hvorimod der er andre pårørende, der næsten ingen mestringskort har på hænderne. Og der er det så vigtigt at være klar på, at hvis du har få eller ikke ret mange mestringskort på hånden, så er det så vigtigt at få noget hjælp til at få nogen på hånden så hurtigt som muligt. Og der er det jo sådan et kursus her, kan bidrage til, at man deler erfaring med hinanden. Hvordan gør du? Hvordan gør jeg? Simpelthen lære på nyt omkring mulige mestringsstrategier for at klare den her situation. Lad mig prøve at nævne nogle eksempler på mestringsstrategier. Det kunne være at skjule sine vanskeligheder. Det er et eksempel på at have en mestringsstrategi. En anden mestringsstrategi kunne være at spørge om hjælp. En tredje mestringsstrategi kan være at søge information. Det er også en mestringsstrategi. En mestringsstrategi kan være at holde fast i det kendte. Det kan være at anklage andre. Det er de andres skyld. En mestringsstrategi kan være at drukne sig i samvær og aktiviteter. Der er nogle pårørende, de har simpelthen så travlt. De har ikke en ledig stund til at tænke sig om. Det er helt tydeligt, at de bruger aktivitet og samvær til at klare situationen. Så I kan høre allerede her, der er eksempler på mestringsstrategier. Nogle er bedre end andre. Der er gode mestringsstrategier, og der er mindre gode mestringsstrategier. Fordi der er nogen, der også vælger som mestringsstrategi at trække sig tilbage i ene rum. Der er andre, der forbruger stimulanser langt mere, end de tidligere har gjort. Altså, og det er jo både alkohol og andre ting for simpelthen at klare situationen. Der er nogen, der bruger en mestringsstrategi, der hedder humor. Der er nogen, der klarer sig faktisk, kan man sige, måske rigtig godt, og det ved vi noget om, dem der klarer sig allerbedst. Det er dem, der tager én dag ad gangen som en bevidst mestringsstrategi. Én dag ad gangen. Og ikke at lade sig overvælde af frustrationen omkring, hvad fremtiden vil bringe. Det er det at fokusere på nutiden, her og nu. Vi skal have dagen og vejen til at køre her og nu. Og så ved vi, at en god mestringsstrategi, det er også at prøve at leve så normalt som muligt, så hurtigt som muligt. Prøve så hurtigt som muligt at genoprette nogle mønstre i familien i den grad, det kan lade sig gøre. Det betyder for eksempel, at den ramte skal ikke konstant være i fokus. Det betyder for eksempel, at den ramte ikke skal være bestemmende for, hvad jeg skal gøre i alle døgnens timer. Hvis jeg har lyst til og har behov for at gøre noget, enten det er at tage ud til nogle fritidsaktiviteter, eller tage på en tur, som jeg altid har gjort, eller hvad det nu måtte være, så er det vigtigt at få det etableret så hurtigt som muligt. De familier, der gør det, det er dem, der klarer sig bedst på den lange bane. Så det at prøve at genoprette så normale forhold som muligt, det er faktisk vigtigt. En anden vigtig mestringsstrategi, det er at have nogen at samtale med. Og de familier, der klarer sig bedst, det er også dem, der henter hjælp i netværket, i den grad, de har det. Og hvis de ikke har det i netværket, så er det også de familier, der lynhurtigt begynder at revurdere deres netværk.
Der er nogle familier, der kommer i situationer, hvor de må simpelthen sige, det her vi havner i her, de venner vi har, og den omgangskreds vi har, det virker hult nu. Vi kan ikke rigtig finde ud af at have noget sammen. Vi kan ikke dele som oplevelserne i nødens stund. Og der er der rigtig mange pårørende, der simpelthen vælger at skaffe sig en ny vennekreds, hvis det er nødvendigt. Når vi skal ud og flyve, så får vi jo læst instruktionen, sikkerhedsinstruktionen op af stewardessen. Og det er bemærkelsesværdigt, at hun siger jo altid, at inden du hjælper personen ved siden af, så skal du huske at tage iltmasken på selv først.